Hey alle sammen, det er Mathiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video. Jeg er min gang. Oh yep, baby, der spiller Roblox. Vi sidder inde i Pet Van Simulator, som I kan se her. Der er kommet en ny update, venner. Der er kommet en ny update. Jeg ved ikke, om der nødvendigvis er kommet nyt content, men I kan se rebirth. Vi kan lave 50 rebirths på én gang nu. Det koster 26,18 t. Det har vi rent faktisk råd til, hvis vi ved det. Og det vil vi, men ikke endnu. Der er også kommet en ny kode. Lad os se en gang. Den hedder det her. Hov, der ramte vi lige min mikrofon. Kunne I høre det? Lød det dejligt? Jo, finder vi ud af. Der fik vi Shiny Baby Sovopynt. Skal vi prøve at se den? Vi skal sikkert helt ned ad bunden. Der er været sådan en... Alt vi får i koder plejer at være totalt skrald. Lad os se en gang. Shiny Baby Serpent. Ja, den er okay. Den er faktisk ret fed. Legendary. Den ser meget cool ud. Men den er jo det pureste skrald. Prøv at se den. Den er nice lavet, mand. Bliver den god? Skal vi prøve at opgradere den? Ej, vi kan hurtigt se, at den bliver pæn skrald. Det kan godt være, fordi den så så speciel ud, at den så blev mega cool, men... Og mega OP, men det gør den ikke. Den bliver ikke mega OP. Jeg synes, den er fed. Det må jeg sige. Jeg synes, den er nice lavet. Jeg kan godt lide den. Og kan godt lide den, venner. Og kan godt lide den. Man kan også sige, at i sidste afsnit, der fandt vi ud af, at der var masser af gode bud på, hvordan man fik gode pets. Og der kom masser af nye gode bud, som vi også skal prøve i dag. Skal vi lige se, om der er kommet noget nyt content heroppe? Der er ikke kommet nye æg. Okay. Men det kan jo være, at vi er meget heldige at få nogle fede ting. Oh, hvad er det, der lyser hernede fra? Skal vi lige se? Har det altid lyst hernede fra? Oh, der er en ø der. Og den er altid været der. Kan vi hoppe ud af den der stråle? Der er i hvert fald en ø derom. Det kan være, det er en... Jeg ved ikke, om den altid har været der. Der er en der. Der er to øer, faktisk. Det har jeg aldrig lagt mærke til før. Kan vi komme... kan man købe noget, så man kan komme derhen, eller hvad? Der er også kommet en ny en, der starter på 35.000 her, der hedder... Jester. Okay. Limited. Den ser fed ud. Game Passes. Er der noget teleport eller et eller andet? Ikke at jeg har råd. Jeg har slet ikke nogen Robux, men... Det kunne da være, der var... Skal vi... Lidt tvivl om... Det kan godt være, at de der øer har været der hele tiden, og bare ikke har set dem før. Jeg håber lidt, de sådan med tiden laver et eller andet ting, så vi kan teleportere derop, eller komme derop. Noget nyt content af en art. Er der kommet noget hernede, som måske kan få os derop? Formentlig ikke. Er du længere hernede, eller hvad? Don't even know, man. Okay. Nå, lad os lave 50 rebirth. Nu har vi altså 1400 af de her tokens, og vi har... 396 i multiplieren her. Nice. Skal vi få nogle pets på? Så vi kan tjene nogle flere penge. Der. Oh yes. Vi tjener 1,69 b bare på de pets her. Fedt, mand. Fedt, mand. Super nice. Jeg vil med det. Jeg elsker det. Jeg har altså også fået nogle gode pets efterhånden. Jeg håber lidt, at vi i dag kan få et super rare pet. Vil det ikke? Jeg synes, det ville være så fedt, hvis vi kunne få et super rare pet. Og med alle jeres gode forslag derude, så kunne det jo sagtens komme til at ske mod. Maybe. I don't know. Vi har lov at drømme i hvert fald, ikke? Det har vi i hvert fald. Sådan her. De her er faktisk ret gode. Jeg ved ikke, om vi skulle prøve at gå efter dem bevidst. Nej, gider vi det? Vi vil hellere have en chance at få de allerbedste, ved vi, ikke? Men det begynder at være ret nemt at få opgraderet farmen sådan hurtigt. Der er 5,77 b. Burde vi ikke have noget mere end det? Skal vi lige op på 40 b her, før vi kan købe den sidste upgrade? Der! Yes, mand! Så er den der. Okay. Bum. Bum. Er vi over 6 b lige nu? Oh my god. 6,11 b lige nu har vi. Wow. Very nice, very nice. Hov, skal vi lige tage kisten hernede, og så se, hvor meget vi kan få? Fordi det kunne jo være, at vi kom tæt på 29T. Vil det ikke være fedt, mand? Det ville være så fedt, hvis vi kom i nærheden af det. Og hvis vi ikke gør, så er det bare sådan der. Det kan også være, at vi kommer tæt på at kunne lave... de 20 rebirth, måske. Okay, vi tætter på 20 rebirth, vil jeg sige. 8,70T. Okay, nice. Nice, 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 nice. Det vi så gør. Vi går om... Og prøver at se, om vi kan bruge nogle af jeres tricks til rent faktisk at få et vildt pet.
det tænker jeg, det må være strategien lige nu. Men det virker ikke, som om der er så meget andet. Nej. Rebirth, der er vi sådan rimelig meget bagud. Der er en nummer 1 i verden, har 57.000. Hvad med coins earned? Ja, der bliver også pænt bagud, ikke? Der bliver også pænt bagud. Ja, så vi skal ikke gøre os nogen forhåbninger om at komme på scoreboard sådan lige her nu. Men jeg finder min telefon frem og finder nogle lækre tricks. Den første her, den er fra William Barfod. Han skriver, du skal sige, kom Kien elsker ananas. Okay, kom Kien elsker ananas. Så kører vi den. Nu gør vi det, venner. Der fik vi en trold. Okay, bedre end ingenting. John. Balder skriver her, når du åbner ægget, skal du sige uga buga, så får du en mythic. Okay. Og det er mens jeg åbner den. Okay. Uga buga! Pink Fairy. Det var faktisk rigtig, rigtig godt. Den vil vi gerne have på med det samme. Det vil lige skønt. Vi ender lige en narval. Og så tager vi en fairy og equipper den. Og så trykker vi upgrade her. Åh ja. Sindssygt nice, mand. Vi mangler 6 fairies, så kan vi få en shiny mere. Okay, Ibrahim kommer med et bud her. Jeg skal sige, vulkanen brænder skumfiduserne, okay. Vulkanen brænder skumfiduserne. Hvilken trold. Tæt på. Her har vi TheGoldMan.dk skriver. Du skal råbe, jeg elsker Komkin. Jeg elsker Komkin! Hvilken ja til, mand? Ja tak. Ja tak. Okay, så der må, det kan være, der er noget om snakken med at elske ham Komkin der. Sikker på, at Komkin han vil være helt enig i, at det er bare top notch at bruge lige præcis det trick der. Sådan der. Ja, ja. Okay. Lad os prøve at se her. Der er en besked fra Mads Trane Olsen. Og han skriver, du skal sige kæmpe numse. Hvis du får Mythic Pettet, kan vi så blive venner. Min navn er Mads, 28.01.10. Okay, Mads, jeg lover dig her og nu. Hvis dit trick giver mig Mythic Pettet, går ind og ansøger dig som ven med det samme. Mhm. Okay, det gør vi bare. Okay, så vi åbner her. Mads Trane Olsen. Han siger, kæmpe numse. Fik en yeti. Det var ikke dårligt, Mads. Tak for dit bud. Desværre blev det ikke så ikke lige til venskab i den her omgang. Sådan. Jeg tager ikke imod venner på Roblox. Jeg kan ikke have alle som venner, så jeg vil bare lade være med at have venner. Men det var da meget sjovt. Hvis der er andre, der også har lyst til at prøve det, så er det da færre med mig. William Hasseri skriver, du skal sige, alle kan lide ananas på pizza. Selvfølgelig skal det. Alle kan lide ananas på pizza. Hvilken trold? Har vi snart nok trolde til at lave en? Det har vi faktisk. Okay. Lad os lave en shiny. Der fik vi en shiny trold. Lad os equipe den. Og få den opgraderet her. Men altså, den her shiny trold er faktisk ret god. Så har vi lige dem her på. Oh yeah, baby. Sådan der. Liselotte Knudsen. Hvis det er, det kan også være, at der er en, der benytter sin fælleskonto, det ved jeg ikke. Ellers Liselotte skriver, sig håndvask eller sub til den mandiel. Okay, det lyder næsten som en sang. Sig håndvask eller sub til den mandiel. Hvilken yeti? Oh yes. Oh yes, har vi nok til en, vi mangler bare en nu. Vi mangler en af dem, så kan vi rent faktisk lave en shiny. Jeg skal love for, at der er gang i de her sådan yetier i dag, hva? Fedt, mander. Okay, Selina har skrevet rigtig mange bud her, men prøv at sige, kom Kina en banan, ikke ondt ment, okay? Kom Kina en banan, det er ikke ondt ment. Vi fik en trold. Nice. Tobias Møller Madsen skriver, du skal råbe, kom Kina gifler, okay? Kom Kina gifler! Sådan skal man sige det. Det var god. Der fik vi en fairy. Jeg er vild med det. Vi fik en fairy. Det er altid godt med en fairy. Og vi mangler 5 mere, så kan vi få en ny shiny fairy. Okay. Vi prøver igen. Sådan her. Okay der. Ja, vi er på 6.28b lige nu. Og vi har 770 tokens tilbage. Nice. Okay, Ludvig siger, du skal sige, jeg får lorten over alle lort. Ja, undskyld sprød, men det er kommentaren, og den prøver vi bare. Sådan her, så får jeg sikkert en trold. Jeg får lorten over alle lorte! Jeg fik en fe. Skal vi prøve det? Vi kan prøve at... Skal vi lave den mere super version? Altså, det ved jeg ikke. Nogle gange...
Jeg har lidt mere, hvad skal man sige, en liberal tilgang til bandeord. Jeg ved godt, at vi ikke bruger bandeord her på kanalen. Men jeg er helt sikker på, at der er nogen, der vil sige, at lort det ikke er et pænt ord. Og det er det heller ikke, men i min bog er det ikke så groft alligevel. Men vi kunne prøve så at lave den mere super udgave her, hvor jeg siger, jeg får hømmen over alle hømmerne. Skal vi prøve det? Kunne det ikke være fedt, mand? Okay. Jeg får hømmen over alle hømmerne. Der er virkelig noget om den her afføringssnak, tror jeg. Og vilden også. Der fik vi en fe mere. Ja. Jeg tror måske, at Ludvig har fat i den lange ende her. Eller den brune ende, som man siger. Så ja. Okay, Mark skriver. Når du åbner et æg, skal du sige rigtige mænd. Okay. Rigtige mænd. Hvad sker der, mand? Har vi fået 3 feer i træk eller sådan noget? Damn. Jeg vil lige lukke. Okay, hvad vi så skal vi til at fjerne nu? Skal vi til at fjerne Nova Fox? Rent faktisk en Nova Fox, vi skal til at fjerne nu. Så gode pets har vi efterhånden. Det er muligt, mand. Det bliver vildt der. Damn. Men på den anden side, hvis vi så kan lave en shine af de her lige snart, så falder vi lidt i B, men får til gengæld en shine herovre, ja. Peter Nielsen skriver, siger Poul Pølsemand, når du åbner i dag. Poul Pølsemand! Der var en Yeti. Ja, tak. Har vi ikke nok? Jo, vi har nok Yeti'er til at lave en. Sådan, så har vi lavet en shiny Yeti. Yeah! Opgraderer vi lige den her 100 p, mand. Fedt, mand. Lækkert. Og det betyder så også, at vi skal have nogle af dem på, som vi har taget af. Vi ligger stadig godt med her på B-fronten. Sådan der. Hvad er okay, den her er meget relevant på YouTube lige nu. Christian skriver, sig PewDiePie overhal T-Series. Okay. PewDiePie overhal T-Series. Der fik vi en Griffin. Det er længe siden, vi har fået en Griffin. De er ret gode, nemlig. Så fjerner vi lige en narval, og så tager vi den her på. Så opgraderer vi den. Så skal vi bare se, at vi 100 p, vi gør det altså. Det bliver så godt, det her. Bare feeling det også, mand. Sådan der. Adrian skriver, vi skal sige. Prøv at sige. Gugudigaga. Okay. Gugudigada. Leviathan. Vi fik. Det er en af de bedste, vi kan få sådan i ægget. Ja, en Leviathan. Nice, jeg er vild med det. Og eneste gang jeg ser den her, der tror jeg, det er det mest rare mythic pattet, men det er det ikke. Den er bare mega nice, den her, mand. Den er bare så mega fed, altså. Sådan der, ja. Very nice. Okay, Sander skriver, vi skal råbe Pixie Max. Jeg tror, du mener Pepsi Max. Men i tilfælde, hvis du mener Pixie, så prøver vi det. Det kan være, det er tricket over dem alle sammen, vi prøver. Pixie Max! Det var en trold. Okay, skal vi så lige prøve at se, om det var Pepsi Max? Skal vi prøve lige igen. Pepsi Max! Okay, 2 trolde. Der var hverken held i Pixie eller Pepsi. Okay, jamen, vi prøvede. Sander, tak for buden. Inge Broms skriver, du skal sige, godt pet, her kommer jeg. Okay. Godt pet, her kommer jeg. Ja. Der var sgu en opsnak, mand. Så lige det, så fik vi en Leviathan. Igen. Hvor fint også, mand. Lad os skynde os opgradere den. Vi har rent faktisk 140 tokens tilbage. Det betyder, at vi kan købe 2 pets lige nu. Cool. Jeg er vild med det. Og vi har 6,89 B lige nu. Okay. Okay, her har vi en af de en fræk kommentar her. Danilo skriver, at du skal sige, Elabest, kom Kina taber. Okay. Elabest, kom Kina taber. Der var en Griffin. Ja, der er noget med, kom Kina taber, tror jeg. Der er den der, mand. Det kan være, vi skal invitere ham med på et tidspunkt til det her. Så kan han vælge nogle af dem også. Så kan vi se, hvad der virker bedst, når han er med os. Okay, den sidste her, vi kan åbne lige nu, det er fra LittleLion.dk, som skriver sig leverpostej med remoulade. Jeg tror, jeg skal stå remoulade. Der står egentlig ramulaffe. Kunne det ikke være fedt, hvis det var et hemmeligt sprog for at vinde et godt pet? Jeg tror, vi prøver sådan, som det er skrevet, selvom jeg godt forstår, hvad du mener. Vi skriver, leverpostej med ramulaffe! Jeg vidste. Så er det der, mand. Jeg vidste, det var hemmelig slang for et eller andet hemmelig kodesprog for noget. Holy moly, mand. Damn. Det kører derudad for os i dag. Hvor fint også. Nu har vi 5 Leviathans. Det er sindssygt. Det vil bare sige. Hov, vi har ikke opgraderet den fuldt. Skal lige opgradere den fuldt. Sådan der. Damn. For fint også. Det var da lidt af en høst, men vi har rent faktisk, så vi kan købe 20 rebirth mere og så tage lidt flere ting. Lad os prøve det. Sådan der. Der købte vi dem, så nu har vi 400 tokens. Jeg skynder mig lige at få fyldt op i farmen.
Okay, vi har fyldt op nu. Vi har 7,69 b i sekundet lige nu, hvilket er absurd meget. Men jeg føler, at vi er klar til rent faktisk at tage nogle flere. Lars skriver, råb din mor, mens du åbner et æg. Okay. Din mor! Tak skal du have, Lars. Jeg vidste, din mor var god. Så den bruger vi jo. Kør med den nu. Sådan der. Yes, hvor mange har vi? Vi har 9 af dem. Vi rent faktisk snart lave en shiny. Problemet med at lave den her shiny, det er, at vi formentlig mister noget ben, når vi gør det. Fordi de er virkelig gode, de her fairies. Vi skal tænke på, at vi mister den bedste fairy her. Den har 347.000 i møntindsamling. Og når vi fjerner dem her, så har vi altså 10 af dem her, som giver 173.000 hver. Det er jo altså noget, noget der kan mærkes, må man sige. Men på lang løb tror jeg bedre, det kan betale sig at opgradere dem. August siger, at jeg skal prøve at sige like, når jeg åbner okay. Like! Der var en yeti. Ja, tak. Og i stedet for den her, ser det ud til. Yeah. Sådan her. Så fylder vi lige den her helt op. Ja. Sådan her. Smukt. Virkelig nice. Der er en, der har sagt... der er faktisk... jeg kan lige se en kommentar her fra Lou, hvem man der skriver. Frederik, han skriver, at jeg har glemt at opgradere mine fairies. Det kan se... Det lagde han altså mærke til i sidste afsnit. Der er faktisk 2, jeg kunne have opgraderet til 30, og ikke har opgraderet helt. Okay. Det kan jo altså... Nogle gange så har jeg lidt åbenbart ikke fulgt helt med, hvad der sker, men fair nok. Kit skriver, om vi skal sige... Hej, jeg hedder Kai. Hvad med dig? Hej, jeg hedder Kai. Hvad med dig? Du hedder... Okay, så er vi rent faktisk nok til en shiny. Er det det, vi gør? Vi kan se, hvor meget B vi mister. Vi mistede over 1 B på den her. Men når vi putter den på, kommer vi så op på 7 igen. Det er også fordi, vi fjerner ret mange pets, ikke? Vi kommer nok over 7 igen. Jeg ved godt, at vi mister på det her, men jeg vil hellere have de shiny udgaver. Okay, lad os få fyldt på her og se, hvor meget vi kommer op på. Vi kommer over 7 igen, så det er ikke fordi, det er så... 7,1b er stadig virkelig godt. Vi har en, der skubber lidt til os her. Sara skriver her, det virker for mig at sige, at Mandy er en god YouTuber, okay? Det er Mandy er en god YouTuber. Det virker også først. Vi fik en griffin. Vandas. Så jeg kan lige fjerne den her og tage griffinen på. Okay, vi har nok til, vi kan åbne en mere nu. Hvad skal den sidste være? Vi har en sætning, som er sådan rimelig... Den går meget igen her på kanalen. Som fra Jakob af. Han siger, at du skal sige Rip Aliens Robux. Og det gør vi det bare. Rip Aliens Robux. Fik vi en fairy. Hvor det var. Mega nice. Det har været for sindssyge pets, vi har fået i dag, vil jeg bare lige sige. For sindssyge pets. Og vi ender jo altså ret højt på 7,26 b, ser det ud til. Godt være, vi kommer op på 27 måske. Ej, ikke. Gør vi ikke. Men vi endte virkelig højt her. Jeg vælger at gemme de sidste rebuff tokens, selvom vi rent faktisk kan købe nogle af dem herovre. Jeg vælger at gemme dem. Fordi jeg vil egentlig hellere have dem, der er i det æg herovre. Der er langt flere, vi kan bruge. Okay. Fedt, mand. Men tak fordi I så med, venner. Husk at skrive jeres bud på, hvordan vi kan få de allerbedste pets. Fordi det virker som om, udviklerne er rimelig hyppige til at opdatere spillet. Og så er der altid noget at kigge på. Ja. Vi ses, venner. Hej, hej. Skynd dig ind på dme.youtube/merch og få din supermandige t-shirt allerede i dag.